Yeah. Nollermentum diss track. Yeah. Mønneke på beatet. Vinter John på beatet. Aha. Vi har set G-Tokyo gøre det. This is a Chucky Beat production. Vi har set Charlie gøre det. Fuck Noller. Fuck Asti. Yeah. Aha. Noller har ramt bunden. Det er der ikke noget at sige til. De kan prøve at blive ved, for de har ikke noget at blive til. For når Noller dør, står foran himlens dør, ved ikke hvad de skal gøre. Banke på, blive afvist, blive ved med at slå. De kan bare gå, for de ved godt det er redaktionen der er på. Noller gør alt halvt, men ikke redaktionen. Redaktionen gør intet halvt. Redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Ja, redaktionen er alt. Så er det fortalt. Ja, redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Ja, redaktionen er alt. Vi kalder os redaktionen på bloggen. Vi kommer lige fra toppen. Vi kører fede biler, Maserati og Bugatti. Hele Noller er patty. Jeg har en bøn at give. Der er noget jeg gerne vil sige. Fuck Noller, I kan joine hus forbi. Og Nollermentum, I er en lortegruppe. 70% af jeres medlemmer siger selv fuck Noller, det er ikke noget der holder. Grimt CP, grimt navn. Tror I kan over til København, men København er redaktionens hjemmestavn. Skriv tilbage til Jylland og til jeres fucking lorte memes med hjem. Fuck Noller, ja fuck Noller. Fuck Noller, det er ikke noget der holder. Ja fuck Noller. Fuck Noller, ja fuck Noller. Det er ikke noget der holder. For redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Så er det fortalt. Ja redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Redaktionen er alt. Så er det fortalt. Shoutout til Charlie. Shoutout til Bertram, Johan, Laura. Shoutout til administrator Mønneke. Shoutout til min kære moderator William. Shoutout til Badenford. Shoutout til Søren. Shoutout til Hornemann. Shoutout til hele banden. Fuck Asti.